paddle. Eller padelle. Nogle kalder det padølle. Men det er vist mere, når det er venskabeligt og motionistisk lag. Det ligner sådan en forvokset bordtennisbat. Og faktisk havde jeg første gang, jeg prøvede at slå med det, så tænkte jeg, det der, det kan man da ikke slå med bolden. Men man har faktisk ret god føling med det. Man skal jo egentlig bare være fire, der samler sig sammen og booker en bane. Jeg blev inviteret til padølle, som var et fredagsarrangement med nogle venner. Så bliver jeg grebet af paddle. Det sjove ved paddle er, at man faktisk også kan spille flere niveauer sammen. Jeg faldt for det, fordi at der er en glæde i spillet, som jeg har fundet i sporten igen ved at spille paddle. I min alder der er det jo også sundt at dyrke noget. Og jeg er nok ikke den der mand, der synes, det er super sjovt at være i fitnesscenter. Jeg elsker at lege. Og jeg elsker at lege og bevæge mig samtidig. 12-15. Der er paddle. Det er altså den optimale leg for mig. Den her kombination af, at du kan lave noget sammen med dine, både med venner og familie, og det giver bare en masse, synes jeg. Når jeg dyrker sport, og især paddle, så kan jeg slukke min hjerne, og jeg kan bare spille og dyrke den sport, jeg elsker. Det, at banen er lille, og der er vægge hele vejen rundt, gør jo, at bolden er i spil stort set hele tiden. Du har meget lidt nedetid, som jeg jo synes, du kan opleve i andre sportsgrene, ikke? Jeg tror faktisk, det jeg faldt for at paddle, det var, at jeg relativt nemt kunne komme i gang med at spille. Det var ikke vildt svært, som jeg ellers havde oplevet i både squash og tennis. Så man kan forholdsvis hurtigt være med, og det kræver ikke hverken den store fysik eller de store tekniske kompetencer. Så på den måde så er det en sport, som rammer rigtig bredt. Kom. Der er mange facetter i spillet, udover bare at kunne slå hårdt. Det er faktisk ikke en facet, for hvis du slår lidt for hårdt, så kan du mange gange bare slå den ud. Så der er meget, meget mere fiffigt spil i. Det er ikke sådan en enmandssport, hvor du kører udelukkende på egne præmisser. Det kræver det samarbejde og lidt kommunikation. Det er også nogle gange lidt udfordrende, men det gør det også spændende. Det, jeg synes, paddle kan, det er, at den kan udvikle sig med dig og dit niveau. Så den er virkelig god både for begyndere og for øvede. Paddlesporten er ny i Danmark. Efterspørgselen den har udviklet sig eksplosivt. Så med den udvikling, der har været, så kan du sige, så foreningslivet er slet ikke fulgt med endnu. Så derfor så har der været en masse private operatører. Paddleforbundet vil gerne prøve at hjælpe spillerne til at møde hinanden. Og det vil vi blandt andet gøre ved at udbyde en masse turneringer og også lave et turneringsformat, som klubber og centre i virkeligheden begge dele kan gøre brug af. Og så vi bare kan få en masse turneringer i gang, så folk kan møde hinanden og have det sjovt, for det er jo virkelig det, der drejer sig. Du kan låne et bat der, hvor du skal spille, typisk i hvert fald, eller lege et for ganske få penge. Så prøver du det i 2 timer, og så finder du hurtigt ud af, om det er noget for dig eller ej. Og hvis man gerne vil have en ny hobby til familien, så egner den sig også til det. Eller hvis man er en vindende gruppe og kommer ned og dyrker den her sport, den er virkelig, virkelig begyndervenlig. Kan varmt anbefales.